Første gang, jeg stiftede bekendtskab med A Little Something, var i forbindelse med, at vi skulle ansætte 2 nye medarbejdere hos Cave IT. Og jeg googlede for at skulle finde ud af, hvem der kunne hjælpe mig med den opgave. Støtte på A Little Something. Og jeg synes bare, der var noget, som jeg tænkte, det kunne vores nye medarbejdere blive glade for. Det var noget, de kunne huske. Noget, de kunne have stående og tænke tilbage på den dag, de startede hos os. Og kontaktede så Signe og bad hende om at lave 2 kurve. Og de blev bare så flotte. Det er specielt at være kunde hos A Little Something. Man føler sig set og bemærket, og Signe, hun er altid smilende og meget service-minded. Vi havde en situation sidste år til jul, hvor vi skulle ud og købe en gave til vores kunde, og vi havde tænkt os, at vi skulle give en plæt med vores logo på. Og Signe havde det egentlig ikke i hendes sortiment, men det gik hun ud og fandt, og til en rigtig, rigtig god pris, og det blev bare så flot. Og hun ved bare, når man kommer og siger noget, man kan bare sige få ord, så ved hun bare, hvad det er, man godt vil have. Og det er trygt. Man kan altid med god samvittighed give det videre, man køber hos Signe. Der er tænkt over indholdet, og det er personligt. Min varmeste anbefaling til A Little Something.